Hej, kendt for bekendt. Bluetooth modtager og sender B22 er en long range Bluetooth sender og modtager. Den kan række helt op til 80 meter i fri luft. Inden i et hus er det nok nærmere et eller andet sted mellem 25 og 35 meter. Så den kan så både sende og modtage. Og den kan sende til to enheder. Det vil sige, at den kan sende til et sæt højtalere og til et sæt hovedtelefoner. Og det kan også være, at det er to hovedtelefoner, Bluetooth. For eksempel, hvis det er med at se tv, og begge to har hovedtelefon på, vil det være muligt med den her. Den kan modtage et optisk signal og et analog signal via kabel. Så det vil sige, at du kan så tage dit fjernsyns optiske signal, føre ind i den, sætte den til TX på siden, og så modtage på to forskellige Bluetooth-hovedtelefoner, som nævnt før. Den er også bypass, det vil sige, hvis det er, du tager det optiske signal ind fra fjernsynet for eksempel, så kan du føre det videre analogt over i noget andet, altså kabelføre det og bruge den som en DA-konverter. Herudover kan du selvfølgelig bruge den som en ganske almindelig Bluetooth-modtager. Det vil sige, at du kan pære den til din telefon, tablet, computer og så også sende det signal ud analogt ud af den og forbinde til eksempelvis et sæt højtaler eller en forstærker. Og faktisk også optisk ud af den ind i for eksempel en DA-konverter. Den har indbygget batteri, så det er altså muligt at tage strømmen fra og nyde den i op til 15-20 timers brug. Så eksempelvis tage den med på ture. Det er lige hvad jeg vil sige om vores nye Bluetooth modtager og sender B22. Ha' det kendt for bekendt, kan have det rigtig sjovt med projekterne. Hej hej.